skal reagere på nogle vanvittige dyre oplevelser. Og når jeg siger dyre oplevelser, så er det ikke den ledeste Louis Vuitton-taske. Vi skal nemlig kigge på nogle close calls med dyr. Det vil sige ting, som højst sandsynligt er lige ved at gå galt. Så f.eks. det her. Lad os komme i gang. Så det første, vi ser her, det er som en elefant, der tromler igennem en jungle. Og den løber efter en bil. Åh, hvor nøjeren. Okay, den går op. Okay. Altså, en elefant er jo pissefarlig. Man hører om sygt mange scenarier, hvor elefanter de har tromlet byer. Eller ikke, måske ikke mange. Men man har hørt om nogle elefanter, der er gået amok i landsbyer og slået mega mange mennesker ihjel og sådan noget. Hello there. Er det ikke en rigtig slange? Hold kæft! Hvorfor er der en rigtig slange i supermarkedet? Mor! Jeg vil ikke have ketchup alligevel! Okay, den er godt nok stiv, den. Okay, sorry. Subscribe, eller bliv bit af den her slange næste gang, I er ude og købe ketchup. Ja! Så hvad har vi her? Så er der en slange, som den snor så lidt. Den snor sig lidt. Kommer den tilbage? Det gjorde den ikke. Okay, er det en ulv? Nøjeren, det er en varulv. Den er meget tæt på. Hvad har vi her? Det er en træstamme. En lille træstamme måske? Men altså prøv at høre. Det er noget af det mest skræmmende dyr i hele verden af krokodiller. Igennem tid med crocodiles, ikke? I dinosaurtiden, der levede krokodiller også. Og selvom der har været en kæmpe meteor, så lever krokodiller stadig. Der er et eller andet med det her dyr, som er fuldstændig syg i hovedet. Det var det mest nøjende øjeblik i hele mit liv, det der. Mit liv passerede revy. Jeg vælter. Okay, det var faktisk lige ved at gå fuldstændig galt. Nej. Det her, det er måske et skrækscenarie for mig. Hvis der kommer en haj her, eller en bag. Prøv at man har hørt om en kvinde, der bliver mast af en hvalfinne. Så var hun done. Det er jo flere tons tungt dyr her. Det er nok min største frygt. Det er hvidhajer. Hvad har vi? Hvad sker der? Der kommer noget der. Hvad er det? Det er en haj! Okay. Og jeg har faktisk ægte nøje over hajer. Fordi en gang, da jeg sad og spillede på en livestream. Her skider jeg i virkeligheden over, at jeg i et spil falder ned til en haj. Og det har lige været 6 år siden, ikke? Jeg håber ikke. Det kan jeg ikke. Nej! Du skal mig! Nej! Der har vi den der. De kan løbe pisse hurtigt til nogen der. Man skal seriøst ikke. Altså, prøv at dyrke, hvor stor den er. Kom nu væk! Hvorfor fanden lader du den komme så tæt på? Er du syg? Bolden, mand! Jeg troede lige, den skulle tage angreb, for de kan eddermame løbe stærkt sådan nogen der. Hvad er det? Det er en tiramis! Ej, der er nogen, der er ride på elefanten. Det er fandme også synd, mand. Kom med af den elefant. Det er ikke et transportmiddel. Der kommer en isbjørn. Okay. Ja. Jamen, du vil gerne med på båden. What? Nej, hvor sygt. Nej, han slog den lige på næsen. Nej, det gør jeg ramme i dag. Okay, der er en gepard, som... What? Tog den lige en hjort med op i træ? What? Så har vi en bear, som blev efter en hund. Og du overvejer lige at miste din hund til en bjørn. Det er også lidt sejt. Hvad sker der her? De lukker op for et eller andet stort dyr. Det er en bjørn. Okay, var det en kameramand, der stod med det der? Og så har vi en abe. Okay, det kan også godt se, det er close call. Okay, så sidder man derinde, og så er der bare 10 bjørne, isbjørne, som prøver på at nakke ind. Er det en fucking haj, der har hoppet op på en båd? Hvorfor kan sådan noget her ske? Hvorfor er der en haj på båden, mennesker? Der står en elefant på vejen, og en mand på en scooter. Så det er en hund med en slange. Nej, det er en ål. What? Men den giver jo stød. Sådan en, det er en elektrisk ål. Okay, sådan en ål, den kan dræbe en alligator. Så hvis en hund får fat i en, så hunden er jo færdig. Dødelig til en ål. Døde krokodille lige til en ål. Der er en bjørn efter ham. Okay, det ser ud til, at han nyder det. Den vil have isen. Den vil have isen. Okay, og der er en gepard inde i bilen. Det tager han meget roligt. Er det bare sådan en guide, der har sagt, sæde. Helt stille. Nu sidder du helt stille. Står det? Så er der bisserne, der jagter en bil! Okay, men de er syge hovedet til nogen der. De kan vælte bilen. Altså en af dem, der kunne vælte bilen. Så det var pissefarligt. Der kravler den. Det er det, jeg mener. Der er en elefant, der går op på en bil! Se, hvis den var gået længere op på taget, så er den jo knust taget. Og dermed også dem, der var i bilen. De er syge hovedet til nogen der. Hvis du skal holde sådan en emu eller en strus, eller hvad fanden, de ligner hinanden, en emu og en strus. Se, det her det er en strus, ikke? Og det her, det er en emu. okay, sorry. Det er en emo. Det er fandme samme dyr. Jeg skulle lige lægge stemme til den der fugl der. Wow, det er en bjørn. Mander. Det er faktisk en lille bjørn. Der kommer en kroge. Altså, den kan snappe røvhurtigt. Ja. Gå væk. Klar. Nice move. Klap den over snuden. Så kan den fatte det, mand. Så er der tyr efter ham. To be continued, lol. Ja, så har vi lige været nede og få noget kaffe.
Hvordan opdagede de ikke den bjørn der? Hvorfor er hun så bange, og hvorfor svømmer hun? Hvad er det? Åh, oh, hvad er det? Hvad er det? Ej, det er nøjeren. Ah, hvad er det? Så er det der kæmpe skygge. Nej, jeg har også der. Der er ikke noget værre, end at skulle være ude og svømme. Og så er det så godt kommer sådan en kæmpe skygge der. Det vil jeg ikke kunne tage. Der er simpelthen det stødål, det der. Det tog den brød. Og så kommer der en anden. Giv den stød, mand. Hvad laver de? Jeg havde fandme også givet bukserne, hvis det var mig. Hvad er det? En elefant. Jager elefant. Der står en bag elefant. Jyt! Hvad er det? Det er en hej. Den var lige ved at angribe ham. Hvorfor? Hvorfor gik den væk? Slå han en brud. Der er en hest. Kæft, en stor hesemand. Altså, man skal passe på hesten. Det har gjort naller. Det har gjort naller. Der er en, jeg bliver angrebet af en krav. Aldrig stol på kraver. Det er sjovt. Altså, en krav kan ikke slå dig ihjel. Eller katten. Er der en slange i her? Der er en slange i hans støvle. Det er der, det kommer fra. Det er en Toy Story. Hvad sker der nu? De har fanget noget, som det er ikke det, du tror, det er, mate. Mate, det er ikke det, du tror, det er. Mate! Mate, det er ikke det. Åh, nøjeren! Så i den mund, der bare lige pludselig kommer op. Der er en fisk. Ja. Ah, okay! Okay, den fik mig. Det var jeg ikke klar på, det var jeg seriøst ikke. Der er kommet en krokodil. Okay, de skal væk nu. De skal væk. Hvad sker der? Mates? Han lunder lidt. Okay! Ej, hvor sygt! De har bare set en slange komme kravle imod dem! Nej! Så fisken slipper, og så står han bare... Jeg har en fiskekrog i øjet. Hvor er det sygt! Nu kan vi godt predicte efterhånden. Der er en alligator der. Gå tilbage, den kommer nu! Mate, den kan løbe hurtigt! Mate, den kan løbe rigtig hurtigt! Hvad skulle det hjælpe? Det er en løve i et bur. Det skal du ikke være bange for. Løver i bur er ikke farlige. Eller ud af buret! Eller næsten. Snydt. Det er en pool. Hvad er det? Hvad er det? Ej, der var nogen i poolen! What the hell, man? Hvad er chancen for, at der stiger sig? Er det en krokodil? Er det en krokodil? Hvor er det sygt? Der går jeg over med en hest. Kommer der en kroko? Det har gjort nas. En, der står fisker. Han har fanget noget stort. En stor pind, siger han. Nej, det er ikke en pind. Hvad skal du, mate? Okay, hvorfor sammen? Okay! Løb for fanden! Ja, samle din cykel op. den der, det har jeg set før. Han bliver jagtet lang tid af den der tiramis. Det er nøjeren. Prøv at overveje at blive jagtet længe af sådan en kæmpe tiramis. Og fy for... Altså, giraffer har meget lange tunger. Horn! Åbenbart! Hold da en kæmper, mand! Ej! Hvad er det, han har i næsen? Er det en ile, eller hvad? Fy for satan! Hvad er det mest skræmmende, du har oplevet med dyr? Skriv det ned i kommentaren, og så tusind tak, fordi I så med. Hej!